Hej folkens! Hej folkens! Velkommen tilbage til Candy Japan. På Robin Samse. Yes! Og ikke andre kanaler. Vi har en lille spændende pakke for os. Så skal vi åbne op og se, hvad der er af spændende ting og sager i den pakke. Ja. Vi har altså som altid ingen idé, så det er altid sådan en overraskelse, hvad der kan være i den her pakke her. Så er det altid sjovt at smage på japansk slik, fordi det altid er så mærkeligt. Ej, se, nu vælter du også låget ned til den skalpel der. Så skal den skalpel ligge på bordet og være farlig. Undskyld. Jeg lægger den derovre, så den er ufarlig. Så, så vi ikke lige pludselig har sådan en rits til at skære i fingrene. Okay. Skal vi tage lige så stille og roligt tage de forskellige ting frem? Ja. Er du klar? Okay, okay, okay. En. Du tager. Eller skal vi bare åbne eller? En, to, tre. Nu. Nu. What? Nej, det ligner, vi har fået kitsæt igen. Nej, har vi fået... Please, nej, det har vi ikke. Åh, oh, det ligner sådan nogle karameller! Indpakningen er flot! Prøv lige at se det her, de der nede i bunden, det ligner ligesom karameller, ligesom versus original. Lol. Åh, oh, det ser lækkert ud! Er det nogle sjove ting, vi har fået her? Hvad er det for noget? Det her, Svisk, det her, det er åbenbart noget... Det er en sodavand, der... Det hedder, hvis åbenbart... Det ligner en eller anden drik, der hedder Lifeguard, og så er det... Paste candy, så det er en slags paste, lavet ud af den, som er samme smag, som den her drik har. Okay. Okay. Det lyder spændende. Hedder den Chelsea, hedder den ikke det? Jo, den hedder Chelsea, men jeg synes indpakningen er mega flot. Jeg kan mega godt lide, hvordan det er designet. Er det ikke fodboldhold? Jeg tror, det staves på en anden måde. Ja. Hvis det er den Chelsea, du tænker. Og så det sidste her, vi har fået. Hvad er det? Ja, det er også noget... Det er også sådan noget... Som små bolsjer med sådan noget... Men det er sådan en kawaii-bjørn. Ej, det ser også... Det ser mega nice ud. Åh, det er så godt ud. Det ligner sådan noget is. Det her sådan islæggepind-ish. Med frugtsmag. Det kunne også være et eller andet frugt. Sådan noget campino-agtigt måske. Prøv at se, når Bjørn prøver at swag den her med brillerne også, og det hele... Det, den har hele pakken. Den er mega sej! Okay, hvorfor prøver vi først at starte der? Det er bare ødeligt helt, mand. Jeg synes, vi skal starte med dem der. Det er Chelsea. Vi starter med Chelsea. Prøv at tænke, hvis det smager kaffe. Chelsea kaffe. Jeg vidste, det kunne være... Okay. De grønne, det er de hvide. De røde, det er de mere mørke. Hvad hvis du tager en grøn, og jeg tager en rød? Okay. Let's do this. Jeg håber, at det her det er godt. Okay. Man kan ikke rigtig... Jeg lugter den af. Jeg kan ikke rigtig lugte. Det er ikke til at lugte. Den der kan jeg have lugt af. Okay. Jamen, de klister virkelig meget på fingrene, synes jeg. Jeg er spændt på, hvad det her smager. Jamen, jeg er også spændt på det. Skal vi til led? Nå, du er allerede i gang. Slik. Okay, 1, 2, 3 nu. Hvor smager det lige? De der bolcher, du snakkede om, de der flødekarameller. Sin smag er det. Min smag er... hvordan skal man forklare det? det er sådan noget frugt. Er det frugt? Mm-hmm. Min smag er det der flødekarameller, som du snakker om de der originale... Hvorfor bliver det væk rundt? Du kan rigtig godt lide de der. Det er i hvert fald et eller andet frugtkarameller-agtigt. Det er sådan noget frugt. Ja, hvor sjovt. Mm. Det er en frugt. Er det lidt sjovt, at din smag er det? Det er slet ikke det, min smag er. Jeg ved bare ikke, hvilken frugt. Mystisk. Hvad gør det nogen hints på den her ord, der står på japansk? Sådan. Du kan bare lære at læse japansk. Jeg ved ikke, hvad den her smag er. Det smager sådan godt. Jeg har haft den her smag mange gange faktisk, i Kenya i Japan. Men de der rigtig, rigtig lækre flødekarameller-agtige. Ja. Jeg synes altid, at bolsjer har det med at skære i ens tunge, når man bider i dem. Ja. De er mega smertefulde. Ja, jeg ved ikke, hvad den smager. Den smager okay. Men det kan du ikke beskære til bolsjer. Jeg er min søn i på samme. Hvis I nogensinde har smagt de der hedder tappens eller noget, de der fruit drops. Fruit drops? Ja, fruit drops. Det er sådan små frugtbolsjer. Mm.
Jeg har prøvet at få den her hurtigt ned, okay? Kender du det der med, at man sidder sådan lidt og tænker, ej, hvor ville jeg egentlig gerne have den der? Prøv at tænke, hvis man bare sådan... bare nakket noget, det du ikke har spist endnu. Og roligt, jeg skal nok prøve bagefter senere, sådan en der. Så vil du godt kunne lide de der. Jeg tror faktisk også, at du kunne tømme pakken med de røde. Det smager okay, den grønne, faktisk. Det var sådan lidt frugtig. Det var meget svært, fordi det er sådan svært. Er det sådan eksotisk frugt, eller hvad er det? Lidt citrusagtig kiwi. Nå, det lyder da godt. Den smager okay. Mm-hmm. Den er okay. Men det er ikke ligesom det, jeg vil til at sige, at ej, den bedste. Det er ligesom, jeg vil have min smag. Altså, du kunne sidde og se, jeg kiggede ret misundelig over på dig. Nåååå. Det fik ikke noget smagt af karamel i stedet for. Det ville jeg hellere have haft. Karamel. Ja. Nå. Det ville jeg altid hellere have haft. Men den smagte også godt. Meget simpel. Det... Altså, den er virkelig simpel. Nu fik jeg endelig tømt min karamel. Så synes vi skal gå videre til det næste. Hvad er det? Det er lifeguard noget. Ja, det lyder sjovt. Inden fucking sådan noget camouflage. Ja, der er sådan noget. Og så er der sådan en lille kanin, der er sådan, like, mæh. Mæh. Den sang, mæh. Okay, skal vi prøve? Ja. Der står, der er tre i, eller sådan noget. Det er ikke rigtigt, jeg håber, det er sådan noget. Så er det bare, hvordan du åbner. der har vi muskelbunden. Hvordan skulle man spise det her, sagde du? Det er paste. Har vi ikke noget at spise det med? Det er bare... Nå, det er som sådan mere sådan flydende, vingummi-agtigt noget. Gelé-ish? Ja, sådan noget flydende gelé. Ej, hvor sjovt! Prøv at se det. Det dufter godt. Jeg ved ikke, hvorfor det minder mig, men det skulle ligne at stå Jet Set Radio der. Åh, det kunne være sejt. Det ligner det faktisk på logoet. Men hvordan skal vi åbne den? Og spise den? Det der med, at man ikke lige havde set efter, hvor meget... Hvor meget memory core man havde. Nå, anyway, vi fik kommet til, at vi scorede den her op. Vi skal smage paste. Så her har vi sådan noget... Ej, hvor mærkt. Snask. Ej, du lavede sådan en lille boble. Ej, det er virkelig så tyk snask. Prøv at se det. Det ligner sådan noget fiskeolie eller sådan noget. Oh. Det er godt nok tyk. Wow. Wow, hvor tyk det er. Det er sådan snot-agtigt. Lækkert, jeg håber ikke. Kan jeg ikke tage fra dig også lidt? Men jeg skal få det af! Det er virkelig klistret. Kan du ikke tage lidt af mit? Det er det ikke det der, hvor... Det er ligesom det der, hvor vi lavede det der hjemmelavet. Du skal ikke give mig det hele! Sådan! Det var sådan en lille strimmel. Det er ligesom, når man har lavet karamel. Ja. Okay, skal vi prøve? Du har allerede slikket på den. Skal vi prøve? Ja. Jeg har sådan strømmet. Du har sådan strømmet. Var det meningen, at jeg skal spise det her på sådan en rigtig usofistikeret måde eller sådan noget? Det er mega svært. Jeg har sådan en helt strømmel fra min mund til mine fingre lige nu. Det havde jeg også. Man kan lige se det. Smager af citron. Det var det værste der. Det er, jeg kunne sammenligne det her med, ikke? Ja. Energidrik. Ej ja. Det du smager, siger faktisk noget. Det smager faktisk lidt af helt normal energidrik. Det smager af den tyske version af X-Ray. Det smager godt. Lidt Red Bull-agtigt, faktisk. Men hold op, hvor man bliver så meget sådan uschammerende, når man spiser det her. Det er mega tykt. Men det smager godt. Det klistrer mega meget. Det smager lidt faktisk af Red Bull. Det smager meget sådan noget. Er det ikke lidt Red Bull-agtigt? Det smager meget energidrik. Det smager faktisk lidt af Red Bull, den der. Så hey, det er nok den bedste forklaring, jeg giver. Det er sådan lidt energiagtigt, lidt med over i Red Bull-siden. Den her. Og så er det meget, meget tykt. Altså, det smager egentlig meget godt. Mm-hmm. Jeg har så faktisk spist halvdelen af den her. Det smager jo okay. Det er slet ikke dårligt. Nå, jeg tænker... Prøv at se. Ej, det smager jo okay, det her, faktisk. Ikke lige noget, jeg vil købe, så jeg ikke rigtig se, hvorfor... Det er lidt sådan lidt sjovt, ikke? At de har en sodavand, der er populær, og så laver de det om til noget flydende snask. Det er sådan noget Japan, ikke? Sådan at... Du finder aldrig nogensinde Coca-Cola eller sådan noget, begynder at lave... Her kan du få Coca-Cola-snask.
Det tror jeg ikke rigtigt, du så nemt finder. Coca-Cola, ikke på dåse, nu som snask. Ja, nu som snask i stedet for. Ved du det, jeg vil beskrive det som? Det er snask. Men det er god snask. Det er ikke dårlig snask. Sukkersnask. Smager okay. Det smager okay godt. Det er ikke dårligt. Men det er sjovt. Det er en sjov konsistens. Ja, det er som om, det prøver at være vingummi med et dårligt forsøg. Ja, det er ligesom om, at den ikke bliver... det er ligesom vingummi, når man ikke har... Når man ikke er kølt ned endnu, og det er stadig helt flydende. Men den kunne jeg godt lide. Den var faktisk ikke dårlig igen. Hvordan har du spist den helt? Ikke helt, fordi jeg også kan gemme det der. Men du har overspist. Du har mega meget overtykket den, så jeg kan spise af den længere. Så må du tage en af de andre. Hvad er spillet? Åh nej. Nu synes jeg, vi skal prøve den ja, sidste den, her. Den der, ved du, jeg forventede den smag. Den smager af fløde noget frugt. Det minder. Du har sådan en dårlig idé. Det der ikke. Hvorfor gør du sådan her? Nu går den ikke lige så nemt i stykker og flækker helt op, i stedet for at rive den hele vejen ned, ligesom den her. Så... Det er pænt, når man river dem på den måde. Kan være det så? Åh, hvor ser den lille bjørn? Åh, hvor er den kawaii! Prøv at se, jeg ved ikke, om I kan se det her. Den er ikke mega kawaii! Men den holder sådan en lille skål ris. Den er mega kawaii! Åh, jeg har sådan lyst til at åbne den op, den er mega sød! Som andre ord, hvis I gerne vil have samme ego, spiser jeg slik, så bare tager en sød bjørn på den. Jeg kan ikke åbne den. Hvor sjovt, der er sådan en farve i os nu. Jeg kan ikke åbne min, jeg har fedte fingre. Ej, det er så sjovt, du. Det ligner sådan det en sjovt, ja. Det ligner sådan lille hold kæft bolsje. Og der er sådan en farve inde i og sådan noget. Der er sådan farvestykker. Grønne og røde farver. Det ligner bare sådan en slags frugtkaramel, måske. Ja, frugt. Nej, frugtbolsje hedder det. Frugtbolsje. Mhm. Det er bare? Ja. Giv til hinanden. Var det romantisk, ikke? Øderst romantisk. Det smager banan udenpå. Åh. Jeg skal hader banan. Det ja. Tror jeg, jeg har fundet ud af. Det kan gå, men jeg er ikke så glad for banan. Ja, på trods af, at nogle af jer andre vil mene, at jeg er glad for dem. Men vi kan så godt bare gå hele vejen ud, for jeg ved allerede, hvordan ender ud nu den her. Der er noget indeni. Hvad er det? Den smager virkelig mærkelig. Wow, de ja. Larmer. Hold op, den er mærkelig. Den er virkelig mærkelig. Det er som om, den sådan indvendigt prøver at blive til en is. Ja. Det er mærkeligt. Og slet ikke, som jeg forventede. Jeg tror, at den har sådan en blanding af meget sådan tropiske frugter. Den smager ja. Så lidt af bananyoghurt, men en lille smule... Bananyoghurt, ja. Bananyoghurt og en lille smule ananas til også. Ja, ja. Lige præcis, faktisk. Det er nok den bedste beskrivelse, jeg vil give det. Lige præcis. Det er lige præcis, det smager. Men det er sjovt, at den smager sødt. Rigtigt. Lidt, men ikke for meget. Ikke sådan meget sødt. Men den smager godt. Den smager fint. Jeg tror, den vil smage bedre som en smoothie eller milkshake, end den vil som et bolsje. Ja, jeg tror, som en bolsje, der er det bare lidt den der. Det virker mærkeligt. Men er sådan lidt... Ha? Jeg tror, den vil smage meget bedre som yoghurt eller milkshake. Faktisk, jeg tror faktisk, det er meningen, at det skal forestille noget yoghurt. Ja. Jeg synes bare, det skal holde sig til at være yoghurt og ikke et bolsje. Ja. Men ellers så smager den fint nok. Den er okay. Den kunne være værre. Det vil jeg også sige. Den kunne være værre, den der. Ved du hvad, jeg vil afslutte den her episode af med at prøve en rød. Fordi den har søske glædt sig til så meget. Men den lød virkelig lækker. Er du glad nu? Mm. Ja, det kunne søske godt lide. Mm. Jeg kunne søske lide. Åh, oh, yes. Ikke også, de smager de her flødekarameller? Ja, den gør. Åh oh, ja, det er godt. Det er rigtig godt. Så slutter vi i hvert fald den her episode af på en glad måde, for nu er svisket tilfreds. Wow, 2 sekunder, jeg skal lige blive syg af, ikke? Okay, jamen skal vi så lave den sædvanlige? Den sædvanlige, skal det komme til Danmark eller ej? Ja. Så hvad starter vi med dem her? Jamen lad os tage det i rækkefølge, så vi starter med dem. De grønne af dem, I don't know, de må gerne blive i Japan for min skyld. De røde. Ja, dem har vi så allerede i form af værktøjs original, så
Eller, stort set. Eller andre karamelbolsjer. Eller ja, andre fløde karamelbolsjer. Så jamen, jeg har også smagt den grøn, så det ved jeg ikke helt, men... Og jeg ved ikke, om jeg har lyst til det! Det skal børges! Jeg er lige glad. Okay. Du kan ikke vurdere den, før du har smagt den. Jeg tror, mange derude vil være 100% enige med dig. Jeg vil være enig med mig om, at jeg skal børges. Men enig om, du ikke kan finde at åbne. Jeg har svedet i hand, okay. Det er lige meget. Sådan der. Mm. De er da gode, de her. Men de er okay. Oh. Jeg bliver altså lidt skuffet i forhold til, når du fik. De er gode. Jeg smager lige af. Rigtig tropisk. Du har ret i. Det er sådan lidt vanilje og kiwi måske. Vanilje? Du ved. Prøv at gøre kiwi lidt sød med vaniljesmag. Det er faktisk ret god. Den smager okay, men ikke vanilje. Man må gerne lege med maden i kandidaten. Skal vi gå videre til den næste? Jeg har ikke svaret på, om de må komme til Japan. Nå, skal de komme til Danmark, den der? Jeg ved, hvad de smager er. De der børs, man ikke kan få i Danmark mere. De der hvide nogen, og så er de røde streger over det hele. Og så er der sådan en gule streger over det hele. Det er det, de smager af. Hvad nu de hedder? De der karameller. Du kan godt lide de karameller. De der, der sådan, har nogle masse røde streger over det hele, og så er de hvide-agtigt. Seriøst, kan du ikke huske dem? Hvide streger over det hele. Hvide og røde streger over det hele, sådan karamellbøjse, sådan nogle runde nogen. Jeg kan ikke huske, hvad det er, de hedder, men man kan ikke få dem i Danmark mere, men det kunne man før i tiden. Nu bliver man nødt til at tage over til Tyskland. Kampin? Er det gæld, de hedder? Mhm. Det smager den gule version af dem. Jo. Måske. Jo, det gør de. Måske. Det gør de. Måske. Det gør de, og de smager godt. Jeg synes, de smager fruit drops. Nej, de smager... Vil de komme til Danmark? Ja. Okay. De må gerne komme til Danmark. Okay. Meget ironisk, at jeg faktisk bedre kan lide den grønne. Grøn. Der kan lide bedre i den røde, fordi at... Rød. I don't know. Vi har røde læber. De må gerne komme til Danmark. Ja. Okay, næste. For nu trækker vi tiden lidt ud, synes jeg. Ja, synes jeg. Men skal de her komme til Danmark? De er lifeguard. De har snaske noget. Snaskeslæg. Jeg kan i hvert fald bare sige til jer, at jeg ved, at der nok er et par stykker, og vi synes, det var ret lækkert med noget Red Bull-ish snask. Så why not? Der har jeg ikke set Danmark før det her. Sådan rigtigt. Det er lidt anderledes. Jeg tror heller ikke, jeg har set teksturen før Danmark, men smagen har man smagt før. Jeg tror faktisk, før man har set sådan noget i den her stil her, ikke? Mm. Du ved, de der typiske slik, der man altid køber på sådan noget som kiosk og sådan noget, ikke? Jo, jeg tror, man lukker. De der, hvor der er sådan noget, hvor man kan dryppe et eller andet, eller sådan noget. Der er også nogle af dem, hvor der har været noget snask i. Men jeg vil sige, først komme til Danmark, det er okay. For min skyld må de gerne komme. Jeg synes, de smager rigtig godt. De smager okay godt, men det smager sådan, som sagt lidt Red Bull-ish. Og som igen, man kan ikke spise det her på en fin måde. Man bliver nødt til at spise på en snaske måde. Det er snask. Det er rent snask. Det er det virkelig. Hvad med isbjørnen, ja? Du bliver bare i Japan med dig, isbjørn. Jeg tror også, det kan være, at du måske har lidt bedre nede i Japan. Det ved jeg ikke. Det er faktisk, hvad der er varmere i Japan. Nej, jeg tror, det er næsten samme klima i Danmark, faktisk. Muligvis. De får også sne. Ja, så er der nok nogen af det samme. Så lille isbjørn, du må godt... Jeg tror heller, du skal flytte til Antarktis eller sådan noget der deromkring, hvor der er lidt koldere for dig, for det tror jeg går lidt bedre ved. Mm. Fordi dine bolsjer, de er alt talt en lille bit smule sådan lidt. Ja. Jeg synes bare, bolsjerne skulle bare være til milkshake eller yoghurt, for de fungerer ikke rigtig som bolsjer. Ja. Smagen fungerer fint nok, men ikke som bolsjer. De er lidt kedelige, vil jeg sige. De smager ikke ret meget. Ja. Men deres eftersmag er ret dårlig. Ja, stort set. Så ved I hvad, jeg tror, det konkluderer endnu en spændende episode af Candy Japan med Robin Samse. En sprængfyldt ny episode af Candy Japan med Robin Samse. En spændende ny episode. Det er spændende. Så ved I hvad, folk, vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for at se med. Og ja, bye bye!